Hvis du gerne vil vide, hvad det allervigtigste er for din sundhed, så vil jeg vise dig her, at en sund livsstil godt kan være spændende, og at sund mad godt kan være velsmagende, velduftende og indbydende. Hvis du også gerne vil kende de 7 trin til livsglæde og sundhed, som jeg giver til mine kursister, når de gerne vil vide alt det, vi selv kan gøre, så hent guiden ved at klikke her.